Det her, det er Vancouver Downtown, som der er udsigt til her. Og der er udsigt til det til Downtown fra Grouse Mountain, hvor man kan stå på ski. Ligger i North Vancouver, så det er ikke andet end kvarter 20 minutter med bussen. Så er der skiløb, som I kan se der. Og det er midt om aftenen det her, klokken er vel 8 eller sådan noget. Og så vi har lige taget en weekend her på ski i Vancouver. Ja, altså det er jo sådan virkelig flot på en anderledes måde, end det normalt er flot, når man står på ski. Så det tripper jeg rimelig meget over. Så det er godt nok. Mine nye støvler, det her. De er rigtig fede.